Det her, det er mit atelier. Der står jeg og maler. Og det gør jeg hver dag. Og jeg blev optaget af de her ting, fordi det minder mig om det romerske kolosseum, hvor man kan se burerne ind til konstruktionen, og man kan se jernbanesporene. Og det faldt jeg for, fordi der er et eller andet arkitektonisk, som både indeholder måden, som de gamle ingeniører og arkitekter har bygget byen på. Og det kan jeg ikke stå for, fordi der er sådan en saglighed og en grundighed over den måde, som byen er blevet bygget på. Alt det, vi kalder for infrastrukturen, det er det, jeg ligesom er blevet optaget af. Og det er ikke noget, man ser det dagligt, men det findes jo derude, og når man opdager det, så får det sin egen skønhed. Og det er det, jeg er i gang med her. Der er jeg i gang med at fortolke, hvordan byen ser ud, måske dagen efter den blev færdiggjort. Så jeg prøver ligesom at finde ud af, hvordan så det ud, og jeg fjerner alt, hvad der er overflødigt materialer. Jeg fjerner lygtepæle og mennesker og tegn på, hvad kan vi kalde det for, nutid. Så på en mærkelig måde, så er det sådan et tidsløst projekt, jeg har gang i. Men frem for alt, så er det fordi, der er også en vis form for melankoli i det her. Der er et afsavn mod en by, som engang var fjernet for alt det overflødige, men også en by, der på en eller anden måde er tømt for mennesker, så man kan gå rundt i den her by og gå på opdagelse og se, hvordan den var blevet bygget og indrettet. Og det fascinerer mig. Og så, når jeg gør alt det her, så sætter jeg nogle farver på, som ikke er de rigtige farver, men som jeg synes passer til den her stemning, som jeg er i gang med, eller den her fortolkning. Og der kan jeg godt finde på at male himlen gul eller rød, eller jeg kan finde på at ændre på det, der ligner beton, det kan jeg male orangefarvet, eller jeg kan male græs der, hvor der er jernbanespor, eller jeg kan male en trappe blå, selvom det måske er grå eller lavet af stål eller galvaniseret stål. Så jeg går ind i materialet, eller jeg går ind i motivet, og så tillader jeg mig at fortolke, som det passer mig, og som jeg synes giver billedet noget karakter.